Vi kom til Uganda i går, mig og Esben. Og kom til at sidde på et hotel i, ja, hele dagen og vente. Så bilen brækket ned. Kakkes bil fra først røg køleren, og så røg gearkassen. Så blev vi hentet sidst på dagen i en lejebil, og vi kørte ud i campen i går, uden kakker. Så vi tænkte, hvad sker der nu? Så kom kakker i nat kl. 1 i en personbil, som så kørte hjem igen. Det var bare en, der kørte ham ud på jagt. Så siger han her til morgen, vi bliver nødt til at gå på jagt, for vi har ingen bil. Alt er brækket ned. Vi venter på, at der kommer en ny bil til kanten. Så gik vi her klokken, vi stod først op kl. 7. Ikke bøffeltid i hvert fald. Så stod vi op og gik og har gået efter en flok bøfler i halvanden, to timer måske. Og så lige herhen. Så ser vi lige noget ude i den træerne, vi er på vej tilbage til kampen. Og på 70 meters afstand. Der står han her. Der er mødt 35 kører og en anden stor tyr. Jeg skyder. Han løber 25 meter. Og så vælger han rundt i en busk. Så vækker han og vælter lidt rundt og prøver at rejse sig op. Så giver jeg ham to skud mere. Og så går jeg lidt tættere på, og så giver jeg ham et allersidste skud, for at være helt sikker på, at han ikke kommer op og dør igen. Og det er så min første løft. Nok også det sidste. Men what a dream. Det er bare for godt, det her. Det er bare fedt. Så er vi, så sidder vi i flyet til Entebbe. Til Entebbe? Ja. Vi har nogle lidt problemer, de vil ikke have os med i Danmark, men efter lidt Ja, vi var lidt fulde. Nej, det var vi ikke. Nå. Vi var ikke med, fordi vores billetter ikke var som de skulle være, men det har vi fikset. Det var det. Så nu er det afgang. Så tager vi ned og myrder en bøffel. Så er vi blevet installeret på hotellet. Ja. Hotel Emin Fasa i Kampala. Der har vi Esben. Vi ses højt dette først. Det er flot. Ja. Moskitonet. Der er også... Hvad så? Er det godt at være i Uganda? Ja, det er dejligt. Det er sat for varmt. Der er 24 grader her. Og klokken er 9 om aftenen. Og der er meget mørkt. Nok. Det håber vi. Ja. Nu skal vi have en kold øl. Ja, og gøre klar til i morgen. Og gøre klar til i morgen. Ja. Bilen er gået i stykker. Til at starte med. Så det er jo en fin start. De henter os først, når bilen er lavet en gang op ad dagen. Så må vi se, hvornår vi rækker ud i campen, om det bliver nat eller hvad det gør. Vi har håbet på at køre tidligt, eller det var planen, vi skulle også. Men der er sket et eller andet, så... Vi får en cykel med slangefri dæk. Vi tager det, som det kommer. Men nu skal vi til at drikke øl, så stopper vi her. Så er Michael lige kommet for at hente os. Klokken er 3:15. Ja. Det var ikke lige planen. Nej. Vi havde regnet med, at vi skulle hentes til middag. Men bilen den er helt færdig. Der er ingen gear, kan jeg sige. Så de har nøbet en anden bil, nyere bil. Så må vi jo køre ud i campen med den. Så må vi håbe, at vores jagtvogn den kommer senere. Ja. Så igen for. Esben har jo godt træt af at vente til sidst. Så nu har vi fået en radio i SR, det er jo luksus. Så vi håber, det går. You want to check, Michael? Yeah, it was fine, I think. Search under. It's okay, it's good, I know. It's perfect. Because this tree, you can't be 100% sure. No. A little bit. But it's a little bit under. Eh? Zanano. It's perfect, I know. Five a very beautiful rifle. If you miss with this, it's not the rifle. It's from here and back. Okay. Should we say it was that? Should we try this one? Det var en meget godt skud. 15 meter under. Which one did you use? Kaka han har lige sagt, at hvis han ikke rammer med en rifle, så er det grebens skyld. Så er det... Ja, vi skal kaste den. This is the solid. Yes, and they're going to use soft. No problem. Tak, I se hovedet. Also,
Det ser meget lovende ud. Så har vi verdens bedste bøffeltrækker, siger Jens Jørgen. Det er den helt sort, der står i midten nu. Ja, ja. Det er lige her. Kan man se det? Ja. Her har vi lige en bedt bøffel. 3,75 holder den holde. Så. Det er udmærket. Ja. You can make a picture out of it? Yes, you can take a picture of it. Try and follow, see? Try and take it.
tell you what night. I'll tell you what night. Yeah, boy. Gente prezzinti di tempo un po' vediamo mo ja lige godt den bøf han går ned 70 meter foran os det gør han ligger brøller se det ser han der he's trying to get up. Wait, when you get a chance. Can I take him around the neck? No, on the head would be better. Look, we spoiled the head. Oh, well. Wait. Not up to your ear, but don't shock the horn. No. Put something below. Yeah, take it. Wait a minute. Congratulations, sir. Thank you. Thank you very much. Oh. This is so good. Hello again, Sean. You took the film? Yeah, I got it. Oh, I'm shaking. No, don't shoot. No, no. Oh, this is so good, Kaka. Yeah. It's the best thing in my whole life. I guarantee you. Three only you put in. At the first day and the first hunt. Yeah, that's how hunting is. The other time we tried everything. The first herd we are going after. We get him. It is so magnificent. And we have no car. All cars are spoiled. All cars are exploded. Mukanga ino kari ura. Manong. No sei tu aturu dewa kerugian kan. Bahkan yang sudah jelas sungguh zabum. What was the distance? 70 meters, you think? About 60 meters. The first shot you took is about 60 meters. Yes. I think it was a good shot. Maybe a little hill high. Very good shot. Yes. This gun I trusted so much. Yes, it's a very fine gun you got. The little bird hjalp dig. Okay, we go slow. I knew you were going to saw this one. We go slow. Yeah, man, you can be handy. Nok er den skudt, men man skal stadig passe på. Det er jo et farligt dyr, vi har med at gøre her. Det her, det er virkelig fantastisk. Jeg er så glad på en Sjørens vejen. Det er virkelig utroligt, det her. Han ligger der stadig. Put one behind the shoulder. Try one, can you see that? Skal lige have det sidste skud måske.
He's not baby yet. Does he need the last shot? Hey, he's not dead yet. No, not dead. You wait. Oh, he's not dead yet. Congrats, Father. I'm going to say that hard guy to kill. But we'll have to pass behind now. Just pass behind. Katja og Søren, de går om bag den. De er i tvivl om, den stadig lever. Så de sniger sig lige over bagved for at være sikre. David, han kaster lige en pind. For at være sikker. Der er jo nok ikke nogen livstegn indtil videre. Efter det sidste skud her. Men det er vigtigt at passe på alligevel. Det er det fantastisk. Der er vores lille hjælper her. Jeg ikke lige, hvor han kom fra. Det her, det er voldsomt. Det er vildt og voldsomt, det her. Let's see where was what all that kind of thing. Han ligger her. Lidt mere end bare rundt. Nej, under dig. Kan du kunne i finde ud af, at du nu giver ham? Det er sådan, at du under dig. Om morgen. Det er det, vi sjænger. Måske der vi sætter det, vi sjænger. Lidt mere, lidt mere. Sådan, han sjænger. Det går nok voldsomt, det her. Nu stemmer, så nu stemmer. Men hvor godt er den dog gira? Så gik din drøm i opfyldelse. Ja. Nu er det sket. Det er absolut det bedste. Det er sket i mange, mange, mange tider. Så godt. Det er så godt. Åh, den er stor. Er det en stor en, at tjene? Den er smuk. Ja, den er smuk. Ej. Kæft, den er fint, mand. Den er så flot. Hold da. Oh. Du er... Åh, oh, den er flot. Filmer du? Ja, det... Jeg er det. Absolut den lykkeligste mand i verden. Lige nu. Lige pt. Det kan jeg godt nok godt forstå. Ja, det er nok kraftigt noget. Der var to tyre i flokken. To tyre i flokken? Ja, jeg er ikke sikker på, at det var den største, men den stod så godt for det. Den anden stod med ryggen til. Ja. Den fik et perfekt skud her. Kunne du se den anden derovre? Film. Hvad? Hvad? Kunne du se den anden derovre? Du kom over film, så kan du se, hvor jeg skudte. Det første skud? I det første skud, han stod lidt skråt for mig. Ja. Så løber den 25-30 meter og vælter. Så giver den et til, mens den ligger ned, og to mere, mens den ligger ned. Og så får den et tredje. Hvor sad det tredje henne? For det sidder herinde og sted. Det var for at være helt sikker. Ja. Og du ser øren lige bevæge sig på den. Ja, så står vi her. Mig og Esben. Han er fotograf på projektet. Projekt Kaffebøffel i Uganda. Og det lykkedes bare på den første morgen, på den første pyrs, på den første flok bøfler, vi ser. Sidste år, der døg vi med dem i 13 dage hernede. Vi kunne hverken det ene eller andet. Jeg ryster endnu, kan jeg mærke.
Det er en halv time siden, jeg har skudt ham. Jeg ryster stadig. Den er så smuk, den tyr her. Det er helt ubeskriveligt. Åh, det var en god jagt. Vi har opgivet. Vi har gået efter med team. Så opgav vi faktisk at gik mod campen. Så da vi gik op på vejen, der stod de 200 meter fra os. Så pyrste vi 20 minutter. Der havde vi på 60 meter. 70 meter. Der står han fint for at skyde her sammen med en ko. Ja. Han løber 25 meter og går ned. Og ligger og prøver at rejse op igen et par gange. Og så giver jeg ham to skud. Og så giver jeg ham et aller sidste skud for at være 100% sikker. Man ved aldrig. Det er de døde bøfler, der angriber, siger de. Så når det her, det er fandme en drøm. Men den her den døde bøffel, den angreb ikke. Nej, det gør han ikke. Den ligger meget stille. Det er fantastisk. Esben har sagt, at vi skal tilbage hernede igen. Ja, det skal vi også. Og ja, det er så godt. Så er vi ved at skinne min bøffel her. Ja, det er det, bliver skåret. Jeg har lige fundet kuglen her. Kommer de her. Jeg sad lige under skinnet på den anden side. Så. Det dør mig, så er 285 grains igennem kroppen. Jeg går lige og svinger lidt med kuglen der. Så er de sgu lidt skåret af. Det er sådan dens ædler dele, der hænger der i en tynd tråd. Det var ikke længe, så de gjort den med. Så. Du er ved at kigge på indgangsålderen. Der er en 2-3 stykker, 4 stykker. Det er utroligt smukt herinde i det her landskab. Nu kører vi op på et højt drag her. Tror vi er på vej ud og kigge til en farmer, der har mistet nogle køer, og vi løber klar. Stor klippe herinde. Og vejen de er som altid meget dårlig. Det er jo egentlig før, når vi er der til, så der er ikke godt. Thank you.
it fell over. So wait, this was the one standing up. What? It was the one which was standing up. Yeah. It's down. But I didn't hear another shot. No, it just got tired. It's run out of blood. Yeah. That's another 2-2 bullet, definitely. Yeah. That's gotta be the last shot. Right in the ear. I'm sure. No. I'll tell you the truth. They're not shooting in the ear, right? Where do they shoot? Just through the ear, I'm sure. Because that's directly to the brain. If you really want to boop, drop down shot, yeah, you have to shoot it through the ear. Yeah. Thank you, congratulations. It's a very, very beautiful animal. Yeah. Very beautiful animal. Ja, den godt nok flot. Toby. Han var desværre ikke før. Død i første skud. Så skud den for langt tilbage. Så vi snærer os ind på den, og så gav den et skud med. Ja. 2-22'eren. A hippo here. I've never seen a hippo before. There he's lying. Oh yes. He's very big. Is it a male or is it a female? Looks like it's a big one. Have you ever shot one in this thing? Should go the other side. Hmm. Well, it seems to be quite big, eh? Yeah. Let's pass the other side. Yes, we try. I mean, I'm hungry. Der er ikke mere end 12 meter ind til. Ja, så er vi lige i gang i en film her med den gode mand, Hans Jørgen, der går og deler slik ud til de små, søde, sorte børn. Det kan de godt lide. De elsker det. Ikke også, Hans Jørgen? Hans Jørgen synes også, det er sjovt. Ja. Det kan de godt lide.
sidder lige sådan tyk, sort ko der, der også lige vil have noget slik. Og se, hvordan han smiler. Han nyder det. Ah. Der er flere deroppe. Jamen, så må de komme. Så vink til dem. Der er også lige en bit ind på den anden side af vejen. Ja. Giv ham en håndfuld, fordi han står på den rigtige side. Ja. Det var godt. Så får de også noget at spise i dag. Ja, så kører vi så her op på taget her. Og der er godt med roskige. Nu sidder vi og bliver luftet heroppe, I kan se. Han kører nok en 50-60 km i timen, og så det går hurtigt. Ja, og David han hænger stadig på. Så har vi noget natur. Hvad? Og filmer ikke selv. David the Slaughter. You are mean man, David. Så skal vi lige have hovedet af. Bavianen. Det er til trofæ. Vi fyrer os op på det høje klimplateau herovre bagved. Og rundt omkring det. Så sad de i træ. Der skød jeg så først en lille her. Jeg kan ikke se, hvad der var for en, så gab den, så siger Kakke, det er den, der gaber. Så lidt senere, så fandt vi den her lidt større en. Der var en kæmpe en dernede, vi kunne ikke komme til ham. Jeg kunne så ikke se ham før, at hans jord, den stak ud, og jeg fik at vide, at det var ham. Han ligger så her, helt død. De var faktisk døde i knalder begge to. Den første kunne jeg ikke se, den falde ned for grenen. Nummer to, den faldt lige så fint ned af stammen der. Det var en sjov jagt. Det er spændende det her. Rigtig spændende jagt. De er svære at komme til. Ham hjælper, ham den lokale, og han kan sige sammen, hvad vi er. Han lukker dem frem igen, ham i den bløde der. Han lukker dem frem, da de var her gemt sig først. Kaka. I think you can get him to say like a baboon? Try and say it. Thank you. It's a baboon man. Yeah. You can talk with him. Thank you. Konka ya ya ragam. Zero gayo ku. Ara kora kaso kapisa kapisa terem bagan se. Do you take it? Yes, okay. It sounds just precisely like a baboon. It's like baboon, I call it. Så fik vi også sådan to. Jamen, jeg kan ikke. Hvad er det, hvor du sidder i campen og spiser? Hvad er det?
20-30 meter fra mig. Garuka vurdu. Devancı çağırıp vuruyor. Küçük vurdu. De har lige set en meget stor eland. Ja. Hvad hedder det? Ikke eland. Ja. Impala hedder det. Så, den er det jo godt sted efter. Hvad siger du? Det smutter også for os. Hvad skete der der? Nej. Så er lige pillet en motor ud. Sat den ny i. For 5 timer. Det er de sgu ikke klar i Danmark. For bilen er kørende. Vi har lige mødt den op i vejen. Vi hentede mekanikeren. Eller mødte mekanikeren op i. Ude i bussen her klokken 9. Så kører de tilbage og begynder at skifte på den anden bil. Nu kommer vi hjem her klokken 2, der er de færdige. De er sgu ikke klar ved at byde om auto. Og de har løftet nu bare med græn og en talje op i et træ, så det er sgu utroligt, hvad de kan klare herude. Så den her, den skal sendes til Sydafrika og repareres, og så når den kommer tilbage, så bytter de tilbage igen. Det er mekanikernes bil, der holder herovre bagved. Så har I en af mekanikerne her med. Bølle, der er ikke meget krudt på med for dagen. Så er det sidste morgen i campen. Og vi glæder os til at skal hjem. Ja. Så gider vi ikke være hernede længere, hvad ham der bestemmer. De er ved at gå rent rundt omkring. Det er Jumba. Nej. Er det ikke? Nej, det er det ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Så det er rigtig, rigtig, rigtig godt vejr. Men nu er vi hjem. Vi har ordnet det, vi skal hernede. Pakket er det hele? Ja, jeg mangler lige at pakke lidt. Men... Ja. Så om et par timer, så kører vi på Kapal, og så skal vi flyve i aften. Bare tæppe. Det bliver godt nok. Så lige den her tjek hernede i vandet. De har lige set en slange, der svømmer rundt hernede. Så må lige se, om den er her endnu. Så der er snart ikke lige 30 år som helst. Water cobras, kalder de dem. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Der er fisker. Fiskefloden. De er afsted. De ligger ude og fisker hele dagen lang. Jeg tror, at man må ind og spørge med små garn.
Det er mit telt. Det er det ekstra telt, der har vi Esmus telt, så har vi Mads telt. Kakkes telt og bilen bagved. Kakkes telt, der kom lige et hul i der. Der var en, der glemte at fælde kugle ud af slåmrejsen, så den gik lige af, da han tog den ud af bilen. Der skød lige et hul ret igennem teltet derhen. Så der var en, der fik skældt ud bagefter, en af trackeren. Det var ham, der skulle aflære den. Så det er, hvad der sker. Ligesom altid er i Afrika, når vi er, så er vi bevæger dem til tænderen, når vi gør ondt. Der er altid patroner og magasiner klar til at lade skyde, hvis der skulle opstå nogle problemer. Så selv nu, når vi kører ind mod byen, den store by, så har vi resten siden her ved siden af os. 458. Den har skudt alt fra impaler til elefanter og en enkelt mand. Hans spyd, det hænger her. Det er det eneste, der blev tilbage af ham. Sitter tunkehornet, som sad ved siden af. Han blev stjålet. Jeg ved, hvem der har tur at gøre det. Det har været en meget modig mand, der har skulle bevise noget. Det er Kakas søn. Vi har skiftet hjul, der nok er punkteret. Så er vi ved at køre klar. Game Ranger'en. Han har passet på os ud. Med sikkerhed med kropskøt og banditter og 20. Så er det tid at gå. Der kommer lige en flydende ø forbi herude. Hvis I lige lægger mærke til det. It's burning in the throat. Carlos is worried about the floating island. So he'll close his camp one day. Close the water line. Se, han sidder op den der. Klamt, ikke? Prøv se. Det er en stor en, den der. Big Island. Har du noget, du vil sige, Esben? Boller fra Cuba? Nej, jeg har ikke noget at sige. Så sig, det har været dejligt at være her. Det har været dejligt at være her. Og sådan. Sådan. Ej, det har været skønt. Fantastisk. Utrolig oplevelse. Nu må vi se, om det bliver til en tur mere engang. Det er det. Det sidste look på min buffalo. Very fine buffalo. Look at this buffalo. And for very good food and a pleasant hospitality. And I want to thank you, Kaga, for letting me come here and hunt the buffalo once again. Ni enok si maka kapsa ng bata kisa ni sa nagarta na higi na rin sa tumi. And I'm sure Esme is also very glad for being here in this camp. It has been. We were saying on Estina, so we were going to go to the hospital. It's been a very big experience for both of us. Thank you. Ebe ide experience ne. Icho kureberaho icyamani ari twabagize. Thank you very much, everybody. Very much. My good friend Hans, who is second time with me. Esben the cat. Very pleasant young man, and who I hope to see very soon. My dear staff, Vicky and all of you. I would like to, first of all of us clap for those two people who we have been together, and they were very good sportsmen and observers. I would like to thank you very much for your spirit, for your kindness, for your understanding. You really is a true picture of what we should expect people to come and behave like. I thank you very much.
I'm very glad that you came back for your free hunt. I'm only sorry that I couldn't make it, but please convey my sincere regards to him. And I hope one day maybe we'll meet. And as I said, I hope one day Hans, when you're in good position, because this is a difficult world and I understand about finances, if you can afford, the new area has big buffaloes, we have Stratunga and we have leopard. If chance prevails, you are very welcome. Espen the cat, anytime you want to visit me, you are very, very welcome. Join my family. You're a pleasant young man and you're very welcome. Thank you. For this day. Thank you. My fellow staff, as usual, I want to thank you very, very much. Thank you for being good people. Thank you for working as a team. Thank you for enduring whatever we go through. And thank you for your dedication. I thank you very much. I'm not going to mention the name anymore. Now, I'm going to mention the name of the company. I'm going to mention the name of the company. The company is going to mention the name of the company. Iro ti leka ndokura ugira mabanda kare bokura kore ke ugira mishu na gama mushungu kamba gandira murugo nienda ko sima munonga abo bagumire nitwe au ko atura tese zingo tura tese na soko kala sima munonga ni zamku dabujo na yo. I would like to thank you and Evan, especially you, for the beautiful tip you have given them. Thank you very much. You're very grateful for that. And I think the boys will benefit from that. Yeah. Until then, I have one more thing to say. Yes. God bless you all and be with you and your family. The same to you, sir. Thank you. Would you like to shake their hands? Thank you.